Hej og velkommen til denne dokumentar. Denne dokumentar omhandler Israel-Palæstina-konflikten. Vi vil starte med at sige, hvad det egentlig er, der foregår dernede. Bagefter vil vi fortælle nogle fakta om Israel og Palæstina. Til slut vil vi interviewe en mand ved navn Massi. Han har været dernede med en hjælpeorganisation og se, hvad der egentlig er, der sker dernede. Hvad er Israel-Palæstina-konflikten? Det er en konflikt med Palæstina i centrum. Den udmønter sig i, at de begge mener, at de har ret både historisk, men også religiøst til at bo, hvor de bor. Og de bor kun på et område. Konflikten har medført mange krige, der også har inddraget andre lande fra regionen af. Fakta om Israel og Palæstina. I Israel bor der 6,1 millioner mennesker, mens der kun bor 3,1 millioner mennesker i Palæstina. Befolkningstilvæksten i Israel er så kun på 2,6%, mens den er oppe på 3,6% i Palæstina. Og af hele befolkningen under 15 år er det 52% i Palæstina og på 27% i Israel. Og af hele befolkningen over 65 år er det kun 3% af befolkningen i Palæstina og 10% af befolkningen i Israel. Fødselsraten for kvinder i Israel er kun på 2,2 børn, mens den i Palæstina er helt op på 5,6 børn. Børnedødeligheden i Israel er kun på 5 promille, mens den i Palæstina er oppe på 21 promille. Ja. Og arbejdsløshed, det er kun 6,2%, der er arbejdsløse i Israel, mens det er hele 26%, der er arbejdsløse i Palæstina. For hver kvadratkilometer i Israel bor der 285 personer. I Palæstina bor der 485 personer for hver kvadratkilometer. Analfabetisme er der kun 2,9%, der er i Israel, mens der er 8%, der er det i Palæstina. Og 50% i Israel har adgang til internettet, mens det kun er på 9% i Palæstina. Palæstinas samlede befolknings-BNP ligger på 4 milliarder US dollars, mens Israels ligger på 124 milliarder US dollars. 16% i Israels indkomst ligger under fattigdomsgrænsen. I Palæstina er dette tal helt op på 58%. Der er 3,1 millioner mennesker i Palæstina, og i Israel er befolkningen dobbelt så stor. 6,2 millioner mennesker. Grunden til det er blandt andet, at Israels territorium er meget større end Palæstinas, men også at der er flyttet flere og flere jøder fra andre lande til Israel. Palæstinas areal er på 6.200 kvadratkilometer, hvor Israels areal er på 21.000 kvadratkilometer. Som man kan se, har Israel erobret meget af Palæstina. Da FN's delingsplan begyndte i 1948, så det ud som om der ville være lige mellem jøder og araber. Men da årene gik, begyndte Israel at erobre mere og mere af Palæstina. Fortæl lidt om dig selv. Hvad lavede du i Palæstina? Jeg hedder Martin, og jeg er 19 år, og jeg er det nok om mig selv. Yes. Ja, jeg har været sabbatår, og det var faktisk grunden til, at jeg rejste. Fordi jeg vil gerne have noget på mit CV. Så jeg skal kigge på det. Så ville jeg have noget på mit CV, fordi jeg skulle søge ind næste år, jeg skulle gå i skole næste år. Og så tænker jeg på at tage over til Israel og Palæstina, fordi at det er et meget interessant emne. Og så jeg et opslag fra en organisation, og så tænkte jeg, den tager jeg. Yes. Så det var min organisation, der hedder Mellemfolkelig Samvirke. Ja. Og hvis jeg mumler, skal du sige til. Yes. Yes. Sidste 3 år. Hvorfor er du interesseret i det? Fordi jeg er jo ikke palæstinenser, så det er et godt spørgsmål. Men det interesserer mig, fordi at jeg interesserer mig generelt bare meget for humanitære situationer rundt omkring i verden. Yes. Det synes jeg, vi er brudt. Og ja, jeg synes, at det her problem her, det er meget specielt i forhold til andre problemer i dag. Der findes ikke en man til. Ikke i dag i hvert fald. Nå. Hvordan er omgivelserne i landet? Altså, vi var jo på begge sider. Vi var både i Israel, og så var vi også i palæstinensiske sider. Yes. Vi startede med at være i Tel Aviv. Og Tel Aviv er minder meget om en europæisk storby. Altså, det er som om det var Miami eller sådan noget. Du mærker ikke konflikten på israelsk side. Det gør du ikke.
hverken om du er i Tel Aviv eller om du er i Vestjerusalem, så du mærker det overhovedet ikke. Det er ligesom et turiststed. Så når man har lavet profiler. Så. Hvis du skulle være i side, hvis side var du så på? Altså, jeg er jo på retfærdighedens side. Hvilket gør, at jeg er på Palæstinas side, fordi at det er hele problemet, det er jo det er ikke en krig, altså det er ikke en konflikt mellem to parter, der er ikke to parter. Der er Israel, som er besættelsesmagten, og så er der Palæstina, som er de besatte. Så selvfølgelig holder man med de besatte, fordi det er uretfærdigt den måde, de bliver behandlet på. Ja. Altså, det er ulovligt, det Israel gør. Ja, præcis. Så du er der egentlig bare med retfærdigheden. Ja, jeg er på retfærdighedens side, så yes. Derfor er jeg på. Tror du, striden kommer til at stoppe? Eller fortsætte den? Altså, det kommer til at fortsætte, sådan som det er nu. Og om det kommer til at stoppe, det ved jeg ikke helt. Altså, jeg tror, at jo længere tid det bliver ved, jo større, altså, så begynder problemet ligesom at eskalere sig. Så bliver det bare, altså, man bliver kun vredere og vredere. Yeah. Altså, hvis problemet bliver ved, så tror jeg, at til sidst, så sker der et eller andet. Yeah. Og det, altså for eksempel under den første intifada og anden intifada, altså der er nogle gange, hvor palæstinenserne giver igen. Men jeg tror ligesom, de har indset, at hver gang de giver igen, så sker der stor skade på dem. Ja. Altså det er mere til ulempe, det gavner dem ikke så meget, at ligesom at slå igen, og det har de opdaget. Ja. Så jeg tror ikke, at, jeg tror bare, at problemet kommer til at fortsætte, sådan som det er nu i hvert fald. Skulle USA ikke bare blande sig udenom? Jo. Altså, USA blander sig i mange ting, som de ikke burde gøre. Men altså, hvis de blander sig udenom her nu, så står Israel alene. Altså det er USA, der nedlagde veto mod, at Palæstina skulle oprette som stat. Sidste år, tror jeg, det var 2011. Ja, 2 år siden. Så det er jo, hvis de begynder at blande sig udenom, og Palæstina går oprette som stat, så er der jo hele den her frygt for, at palæstinenserne, som bliver udstillet som sådan vrede araber, som pludselig begynder at tage over og skubbe israelerne mod havet. Ja. Og det er det, israelerne frygter, og det lod vi mærke til. Altså det kunne man høre og se på befolkningen i Israel. Ja. Altså de har virkelig, altså de blevet meget paranoide. Ja. Fordi de tror, at araberne, eller palæstinenserne, bare gerne vil udslippe dem. Og det ved de ikke. Altså vi har snakket med rigtig mange, og det er slet ikke sådan, som det er. Det er sådan, som det bliver udstillet i Israel og medierne. Altså israelske regering bruger det også mod dem. Altså de siger stem, altså den højre side der, de bruger det. For eksempel når der er valg, så bruger de det, hele det her. De misbruger ligesom deres frygt og siger, stem på os, og vi vil ligesom beskytte jer og alt det her. Og altså det er jo også, der er jo noget ved det også. Altså der er nogle vrede mennesker. Altså du kan for eksempel se det i på Hamas. Ja. Der er jo nogle vrede mennesker. Yes. Og det var det. Tak for interviewet. Det var slet. Jeg håber, I har nydt denne dokumentar, men samtidig også lært noget om, hvad det egentlig er, der foregår nede i Israel og Palæstina.